Vi skal til stævne. Hvad dag er det i dag? Det er søndag. Søndag, hvad for en dag? Det er Nordsjællands mesterskabsdag. Okay. Og hvor skal vi hen? Vi skal til Kronborg. Snekkersten. Snekkersten i Idrætshal. Ja. Så skal vi til Nordsjællands mesterskaberne. Og så skal vi se, om vi kan trække medaljer. Mm. Og er du fit for fight, eller hvad? Ja. Du er ikke frisk, du har lidt feber. Smil. Ja. Og så er vi afsted alligevel, så ser vi, hvordan det går, ikke? Det er tidspunkt. Ja. Og hvad skal du stille op i? 60 meter højde og længde. 60 meter højde og længde. Rune, vi ser, hvordan det går. Først og fremmest skal du lige have noget ordentligt at spise. Mm. Det er vigtigt, at man har noget ordentligt at stå imod med. Mm. Det er ikke så meget. Så ser vi, hvordan det går. Hvad så, folks? Hvad med dig? Hvad hedder du? Joachim. Er det Joachim? Ja. Skal du også til stævne det? Ja. Hvad skal du stille op i? I 60 meter længdespring, højdespring og kuglestød. Ja, skal du have. Det var altså ikke så lidt, hva'? Nej. Nå. Får du medaljer med hjem i dag? Ej, nu må vi se. Nu må vi se på det. Hvad med dig, Manar? Er du fit for fight? Ja. Er du blevet bedre? Ja. Men hvis vi skal øve mod drenge 14-15 år, så er jeg lidt usikker. Nå, okay. Nu må vi se, hvordan det går. Du kan bare gøre dit bedste, og så skal du lytte til din krop, ikke? Jeg skal løbe rigtig stærkt, ja. Ja, men du skal ikke presse dig selv. Det skal være sjovt. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Skal din dreng til stævne i dag? Ja, og nu jeg har masser, jeg har tager med, og så jeg godt se et forhold. Ja, nu har jeg taget sin lille stamle med. Jeg kan ikke se hele den gang. Nu kan du godt se. Nu kan jeg godt se hele. Jeg hader klassiker. Og bane 4, Rune Frilund. Det er første hele. Asger her. Så er det Peter, der springer. Kom så, Rune! Kom så, Rune! Meter og 13. Joachim! Kom så, Joachim! Kom så, Joachim! Hvor står det til? Tak for sidst, Thomas. Selv tak. Det var vel nok en dejlig frokost. Det var godt. Ja, det var rigtig fint. Ja, vi hyggede os også gevaldigt. Vi var glade alle sammen. Ja, det tror jeg. Mm. Nummer 2 i 60 meter. Han er meget stolt. Ja, Joachim, han blev også nummer 2 i 60 meter. I sit heat. Men nu må vi se, hvad for nogen, der er hurtigst tid. Det er det, det handler om. Så drenge, hvad blev det til? Jeg hørte det ikke. 2 i 60 meter. 8. Og hvad var din tid, Joachim? 84. 9,84. Nej, 9,77. Og jeg kom på 8. Er det ikke PR? Jo, det er det. Tillykke. Jeg har ikke set Tillykke PR. for drengen. Jeg har ikke set PR. Men jeg er nummer 2. Nej. Det var første medalje, var i dit liv? Nej, hvor flot. Jamen, får jeg den? Og så er du ordentligt super dårlig, du. Nå. Får jeg nu den? Ja, selvfølgelig får du medalje. Cool. Hvornår? Når der er medalje ude på delingen. Sådan. Godt gået begge to. Eller løbet, får vi hellere sige. Godt, Rune. Godt. Ja. Jeg vælger mig lidt.
pige. Stop, Rune. Kom så, Joachim. Næsten over. Du er næsten over. Rune, kom her. Du er tæt på for... Godt, Rune. Og så Rune. Sådan. Sådan, Rune. Philip. Og det hurtigt videre til 413 år, 60 meter. Kommer Sulsen om et øjeblik her. Yes, velkommen, Klejsko, 3 år, 9-44. Nummer 2, Rune Ratslov fra Hillerød, 9-18. Og nummer 1, Tobias Otsmann fra Højbød, 8-67. Og vi skal have højdespring. Nummer 3, der fra Helsingør, 3-91. Og han var kun 1 cm efter nummer 2, som er Rune Ratslov fra Hillerød. Han sprang med 3-92. Eller jo, 3-92. Og Tobias Otsmann vandt den 4-52. Han er fra Højbød. Og Christian Bach Jensen fra Helsingør. Må vi så se? 7-14. Må vi se? 2-7. Ah, hvor er det sejt, Rune. Godt. Og med 7-36 blev Asger Østerby fra Jælle. Er du stolt? Og 1 blev Mathias Hagen fra Hellas med 9-22. Tillykke med det, drenge. Jeg tror, de dukker og råber om her. Nummer 2, Gustav Frank fra... Med mine medaljer. Hvad skal vi nu? Nu skal jeg til farfar. Okay. Er du overrasket? Han tror nemlig kun, at jeg har fået 1 medalje. Ja, det er så for halsen. Jeg har jo sagt, at Ratslov er et navn, man må regne med. Nu hører vi navnet Ratslov igen. Råbt op i højtalerne. Og skrevet på listerne. Nu er han gået ind. Nej, lidt. Han er så glad. Jo, han så jeg. Han er så glad. Det er jeg far og mand også. Og sige om din søn ikke der. Er du stolt af din søn? Ja, jeg tror, jeg Rune Mækken nummer 2. Du kan nok se, at han slægter sin far på. Og jeg kan godt se, når han står på den der, her, Du kan tage fejl af 1 og 2. så tænker jeg, jo, men jeg tror, at han skal være nummer 3. Og så har han fået nummer 2. Men det var også meget heldigt. Ikke mere end ugen. Nå, så kan Sådan det noget også. laver jeg slet ikke. Det kan jeg ikke finde ud af. Du har ikke prøvet det jo. Ved du hvad? Stadion. Hvad hedder det? Rune, man bliver skidestolt, når du ser sit barnbarn fise over den der pind der. Man gør. Det kan vi jo som sædvanligt ikke glemme, hvem der laver videoen. C'est moi.